Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Og glædelig Halloween. Kan man godt sige det? Ja, glædelig Halloween. Der er sket helt uhyggeligt meget siden sidst, at I har set mig være inde i den her verden. Fordi der er ikke sket meget siden jeg har været inde i verden. Det er en singleplayer verden. Men jeg har optaget 2 videoer. Og ingen af filerne har virket. Hvilket jo er sådan helt ubeskriveligt træls. Så jeg fik ikke nogen videoer i så lang tid. Zombie. Men jeg tager helt al skylden. Næsten al skylden. Og giver mit OneDrive resten. Fordi det var den, der var problemet for det meste af det. Dig, zombie! Svært. Ey! Ey, det er ikke okay. Ikke okay. Nå, men jeg har fået Halloween skin på. Kan du lide det? Skriv noget i kommentarfeltet, hvis du kan lide det. Ja. Men jeg vil hjem. Jeg vil hjem nu, og det går hurtigt. Jeg har også bygget huset færdigt siden sidst. Jeg har ikke kun exploret af helvede til. Okay, så vildt. Hvor f*** er jeg? Hvor f*** er jeg? Hvor f*** er jeg? Oh my god. Altså, jeg er ret meget sikker på, at jeg har mit respawn point. Men vil det ikke måske være... Skal vi beholde ham der? Ved du hvad, jeg er for dum til at vide, hvordan man kurerer ham. Så er du gør nu. Okay. 3 creepers. 3 creepers. Jeg synes far vild. Det er også længe siden jeg har været inde på den her verden. Undskyld at jeg skriger så meget. Jeg er bare galopperende angst for Minecraft. 2000 years later. En ny dag, en ny mig eller noget. Eller en ny creeper jeg skal fight. The Crip er bare hernede. Er det her ikke bare perfekt? Er det her ikke det content, I har lyst til at se? Elsker I ikke bare det her content med mig, der fylder jord i et I kan få lov at se huset. Se på min massive dong. Jeg får lige en sms. Nå, videre. Så har mit furnace-rum heromme. Og mine kister. Og så nogle kister. Og så har vi min første pickaxe. 2 sekunder. Nu skulle jeg gerne ikke få flere forstyrringer. Nå, men så har vi mit crafting table der. Eller et af dem. Jeg har også det her. Vent. Nå ja. Hvis man går op ad trappen, så har vi et ubrugeligt rum, som jeg ikke har nogen brug for endnu. Det kunne være, det blev senere kisterum. Og her var min seng. Eller stadig her. Ja. Men det er basically det, der er sket. Så har jeg også fundet en buried treasure. Og fundet nogle ting. Jeg prøver så at lede efter den her village, men der eksisterer bare ikke. Den eksisterer nok, men det gør den så ikke alligevel. Det giver mening. Hvorfor vil jeg have en sapling på mig? Oh my god.
Men jeg tænker, at i den her video skal jeg have lavet en mine. Og inden jeg får alt for mange ting i den kiste, så skal det flyttes derop, fordi mineindgangen kan... Nej, det er lige meget. Det vil måske være federe, hvis mineindgangen var ind i her eller noget. Så er en masse spildt tid senere. Okay så hør lige det her. Jeg miner ned til en underwater cave. Hvilket jo, jeg kan bare mine i en anden retning, ikke også? Nej, fordi der er underwater cave. Underwater sådan pakker sådan. Okay, jeg skal op i seng nu. En Minecraft dag, det er bare ingen tid. Ej. For at være ærlig, så tror jeg, at minen, den kan vente. Især fordi jeg ikke har nogen idéer til, hvor jeg skal placere den. Men det snakker vi ikke om. Det eneste, vi snakker om, det er den farm, jeg vil have. Så jeg kan godt tænke mig sådan en stor automatisk en. Men det kan jeg jo gøre senere. Jeg vil bare have sådan en gammeldags en, så jeg kan få mad til mig selv. Kræfter mig ikke rigtig engang. Så jeg cleaner lige det her område. Jeg skal have noget vand. Og måden jeg kan få vand på. Jeg skal bruge en spand. Og den koster 1, 2, 3 ind. Så hvis vi samler spanden her, så dejlig, forfriskende lorteregn. Der. Jeg ved godt, at jeg har en sø lige der, men se hvor dejligt det er bare at kunne tage fra der. Sådan der. Skulle det gerne være. Det skulle gerne være fint. Men jeg kunne godt tænke mig, hvis jeg havde noget hegn. Jeg ved ikke, om I ved, hvad hegn er. Men det er meget big brain. Hvor mange sticks er det her? 20. – 36 sticks, det er måske lige i overkanten. Så her, 42. Det er nok på ingen måde nok, men det snakker vi jo ikke om. Og nu er det sgu også ved at være sengetid. Det har faktisk været den dag i Minecraft, der føles allerlængst. Jeg tror jeg har nok til lige at koge noget mad. Jeg koger med fænse, bare fordi jeg er mopset.
Altså, min sidste live-update-video, den fik sådan 1001 eller andet views, så lille live-update. Okay, I kan selvfølgelig ikke se det, når jeg censurerer det på YouTube, så det er sådan en krokihånd. Ikke fordi jeg vil tegne, mere fordi det er sjovt at have den her stående på mit ja. Sådan der. Perfekt. Og så lidt det her. Og så kan vi lige lave noget motion her. Au, hvor sent. Oh my god. Jeg skal løbe. Okay, bare. Albert Fremtid gider godt redigere mit taglige forsøg på at lave musik med munden ud med rigtig dramatisk musik. Næh. Nå, vil du ikke? Vil du ikke? Du skal. Jeg har et gevær, og jeg er ikke bange for at bruge det, okay? Okay, fint. Så gør jeg det næste gang. Skriv ned i kommentarerne, hvis I forstod referencen. Så. Okay. Så... Nu tager jeg dem her ud med en hånd. Lige præcis 64. Ja. Okay så. Men inden det her gror, jeg tror ikke det groede særlig meget endnu. Jo, der er noget af det, der er groet. Og det tænker jeg, at jeg vil høste. Fordi at så kan jeg... Event, skal... Okay, man kan komme ind her. Det kan det ikke. I won't let it slide. Men Java har en særlig mekanik, så hvis jeg skal bruge en trapdoor. En pressure plate. Nå, jeg laver lige en trapdoor. Jeg ved ikke, om I ved det. Hvad jeg skal bruge det til, altså. Det er fordi, måden jeg vil komme over, det er fordi, hvis jeg sætter sådan her, og sådan her, fordi så kan jeg gøre sådan her, og så kan jeg kravle under. Og det er big brain. Jeg er ligeglad med, hvad I siger. Hov, vent, måske skulle vi... Parkour! Kommer nok bare til at bruge mig lige meget. Vi tager den her til den anden side. Ja, og så måden man kommer ind. Og så til den anden side. Går man herhen, og så... Og big brain mode. Slår jeg lige dem her. Og boop. Så har jeg flere seeds. Jeg sagde ikke mange flere, jeg sagde bare flere, okay? Men det tænker jeg var alt I fik for den her video. Husk at like og subscribe, hvis I vil se mere af den her Minecraft serie. Og så ses vi bare i den næste video. Bye bye.